siger det forkerte, jeg gør det forkerte, og jeg ser så forkert ud. Ja. Det hele vokser mig over hovedet. Blodet springer fra mig, måned efter måned. Sprøjter det ud af mig, i litervis, i spandevis. Blod, rødt blod, så jeg knap nok kan kende den lille pige, som jeg var engang. Jeg skulle se, det vokser ned under mine arme. Det er som om, hvis du forestiller dig, du får jo hår under armene her, ikke også? Men det er som om, det er dit eget hår, det bare kommer ud her og ud her. Det vokser ned under mine arme og ned mellem mine ben. Det vokser ned under mine arme og ned under mine ben. Ned mellem mine ben, ja. Og ned under mine ben. Ned mellem mine ben, ja. Det vokser ned under mine arme og ned mellem mine ben. Og det klør, og det kilder, så jeg knap